Bundige roser. Det er, som navnet antyder, roser, som er velegnet til at dække bunden i bedet. Vi bruger mere og mere bunddække i vores bede i dag end førhen. Dels for at give haven et mere frodigt udtryk, men dels for også for lette vedligeholdelsen. Bunddække planter som mors dag, bunddække rosen, vi har på billedet her, skygger bedet og skygger dermed ukrudtets fremspiring og giver dermed meget mindre lugning i bedene. Vi har rigtig mange bunddækkeroser i mange, mange forskellige farver. Før var det mors dag, her er det Diamond Border, en meget, meget, meget stærk bunddækkerose, som dækker utrolig godt. Bunddækkerosen er velegnet til at stå i forkanten af rosenbedet og ind imellem de lidt større roser. Især ved storblomstrede roser, engelske roser, ved busroserne og til dels også ved buketroserne. Vi har i mange år også brugt lavendel og små buskrumhække til at dække for rosernes ben. Mange storblomstrede roser og engelske roser har ikke særlig pæne ben, da de ikke har blade forneden. Der kommer bunddækkerosen ind, og den er jo væsentligt bedre end lavendlen. Lavendlen vil gerne have sandjord, og rosen vil gerne have lerjord. Så derfor passer bunddækkerosen fint sammen med almindelige roser. Her har vi Amber Cover, en meget, meget, meget stærk også, og smuk rød bunddækkerose. I det hele taget, den serie af coverroser, der er her, Charming Cover, er meget, meget velegnet til bunddækkene. De forskellige bunddækkeroser gødes som andre roser, 3 gange om året. Sidst i marts måned, først i maj måned og først i juni måned. Her har vi White Cover, igen en coverrose. Der gødes med en halv deciliter NPK-gødning, 23,47 for eksempel, per kvadratmeter. En halv deciliter per kvadratmeter. 3 gange hvert forår. Beskæring af bunddækkeroser er forholdsvis enkelt. Man tager et par enkelte grene ud af hver busk i foråret, klipper gammelt vissent ved væk, grene væk, og så kan man ellers forme busken lidt efter, hvad man gerne vil. Til sidst her en god gammel kending. Det er Fairy, i det her tilfælde Pink Fairy, som er en meget populær rose.